Hej og velkommen til den her video. Den her video skal jeg vise jer i Eriks rulleskøjter. Men det kan godt være, at man godt kan se, at Philip på, men jeg synes alligevel, det er meget pænt. Har jeg Philip på lige nu? Skriv ned i kommentarerne, om jeg har Philip på lige nu. Jeg håber, jeg får jer meget grimt uden. Ej, det er ikke. Men stadigvæk, jeg lige nu slår rulleskøjter, så tænker jeg lige, at jeg vender kameraet om. Så har vi lige fået vendt kameraet om. Lige nu slår jeg rulleskøjter, vi er hernede ved Kirkevej. Eller ikke mere Kirkevej, men... lige meget. Jeg tager lige ned, fordi der er en gammel dame, der så vi lige kører forbi den gamle dame. Min søster sidder bare og glor på telefon. Men lige nu er vi her, så vi nok godt kan se. Jeg håber ikke mere på det, hun sidder bag. Hun sidder bag den der busk. Det er lige meget. Det er ikke det, vi skal tænke over nu. Men Nå, kom lad os lige vende kameraet om igen. I skal lige se mig. Så har vi vendt kameraet op. Jeg mærker ikke. Jo. Men altså, som sagt, vi er ved... Det der skal passe på med, søster Grønkål. Søster, hun er i gang med at lege sindssygt hoved. Hun står meget tæt på det her lort her. What the fuck? Nå. Men det gjorde hun altså. Hun stod så fucking sygt tæt på. Jeg kan lige hurtigt swipe ind ned eller op. I hvert fald midt imellem mig, den her video. Så kan I se, hvad hun står og lavede. Og den her sang hører hun. Whoa. I got so high, so he my guy. I get an eye to him, my guy. No, it's what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Det var sygt. Okay, I skal lige se. Det er jo sindssygt i hovedet. What the fuck. Nå, det var så bare den her video. Hej, husk at